Ja, og apropos får jeg lyst til at sige, ligesom Thomas Buch Andersen, kan du så spotte en løgn? Det er i hvert fald den udfordring, du bliver stillet til de arrangementer, som hedder lystløgneraftener. Og det er sådan en række arrangementer, som nu har bredt sig ud over hele landet, og de går i al sin enkelhed ud på en aften, hvor historieforældre fortæller, går på scenen, og så fortæller de historier, der både er sande og dem, der er falske. Og så er spørgsmålet så, om man kan regne ud, hvilke der er hvad. Manden, der har fået idéen, det er dig, Steiner Steinmetz. Velkommen. Jo, tak. Er det dit rigtige navn, eller er det løgn? Det er mit rigtige navn. Det er dit helt rigtige navn. Ja. Godt, så har vi det på plads. Altså, hvad er det, der er så interessant ved løgne, at det skal være rammen om et helt arrangement? Fordi her der er en ramme, hvor at, publikum ved, at her i lokale kommer der en løgn. Og vi lyver alle sammen hver eneste dag. Og vi har erfaring med at stå på begge sider af løgnen. Vi har været udsat for løgne, og vi har selv løjet. Så folk kender rammen, men de ved aldrig helt, hvornår det er, at de faktisk har mulighed for at gætte på det. Og det kan man sådan en aften. Og det er det, der er sådan lidt pirrende, at man så som publikum sidder der og prøver at lege detektiv. Det er det, de synes er rigtig sjovt i hvert fald. Ja. Hvor gode er publikum til at spotte, når du og dine kolleger i lurer? Det varierer meget, må jeg sige. Som vi talte om lidt ude bagved før, så gætter publikum mange gange som en posenød, kan man sige. De er faktisk rigtig dårlige til at gætte. Nå. For jeg tror, de er alt for mange dagsordner med til bordet. Der er mange af historierne, som de rigtig gerne vil tro på. Og så ryger de i suppedasen, om man så kan sige, og sætter deres lod på den forkerte historie. Hvordan reagerer de så bagefter? Nogle af dem, jeg blev passet op i en gade efterfølgende af en. Det er også kun sket en enkelt gang. Som gerne lige ville snakke yderligere med mig om det. At det kunne ikke være rigtigt, at det, jeg sagde, var en løgn, det var en løgn. Og jeg mener helt klart, det var sandt. Det var en interessant samtale her omkring det, men... Fordi den var fuldstændig opdaget. Jo, i høj grad, ikke? Ja. Men han ville gerne, at han skulle være sand. Men du må jo åbenbart være god til det der med at lyve, så. Og vi får en smagsprøve på din kunde lige om et øjeblik, fordi om lidt, så skal du fortælle os og seerne to historier. Ja. En er løgn. En er sand, og vi ved selvfølgelig ikke, hvilken der er hvad. Nej. Men for lige at klæde os på til den her udfordring, så skal vi lige have et par tips til, hvordan man egentlig spotter en løgn. Og dem får vi over hos dig, Michael Sjøberg. Velkommen. Tak skal du have. Du underviser lige præcis i det her med at gennemskue, når folk de er i gang med at smøre en plade, eller hvad man nu siger. Hvad er det første, man skal kigge efter, når man prøver at gennemskue, om folk er ude at lyve? Faktisk er det rigtig vigtigt, at man kigger efter, hvordan er personen normal? Hvordan taler personen normalt? Det vi kalder personens baseline. Hvordan taler de, og hvordan er deres kropssprog normalt? Fordi det vi rigtig meget kigger efter, det er ændringer i forhold til hvordan de er normalt. Så nu talte jeg jo lige med Steiner, som var sådan en levende person, oplever jeg, som også gestikulerer lidt, men også taler i et roligt og sådan afbalanceret tempo. Ja. Hvad er det så, vi skal kigge efter, når han går i gang med at lyve? Der er egentlig sådan to områder, som vi skal kigge efter. Dels så skal vi selvfølgelig kigge på hans kropssprog, om der er nogle ændringer i det. Bliver han stående på sine fødder, eller går han tilbage? Betyder det noget, at man gør sådan? Det kan det godt gøre, især når folk laver præsentationer. Hvis de har svært ved at tro på det, de selv siger, så er der rigtig mange mennesker, der har en tendens til at tage et skridt tilbage på grund af usikkerheden. Okay. Vi kan også med fordel kigge på hans øjne. Det er jo sådan en klassiker, at folk er bange for, at når de fortæller en løgn, så ved alle godt, at så kigger man rundt og har flakkende øjne. Og det betyder faktisk, at rigtig mange voksne mennesker prøver at gøre det modsatte, og kigger meget sådan intenst. Så bliver man sådan helt stirrende, måske? Intenst og sådan rimelig stirrende. Okay. Og så kan man sige, at en anden ting, som vi selvfølgelig også skal lægge mærke til, når nu vi hører historien, det er hans sætningskonstruktioner. Hvordan konstruerer han de sætninger, han har? Hvad tænker du på der? Folk, som fortæller, især i sådan et tilfælde her, hvor det er hvor vi i hvert fald skal høre én opdigtet løgn, der har folk det med at bruge en del kræfter på at kvalificere, hvorfor at det her det er rigtigt. De smører mere tyk på, end de ellers ville gøre. Og samtidig så kan de godt have lidt svært ved at tale om sig selv i situationen. Altså hvis det er en situation, der involverer dem selv, så er det faktisk svært at komme med detaljer om præcis, hvor var jeg i den her situation. Okay. Interessant, så der er noget med kropssproget, vi lige skal holde øje med, og så skal vi se, om han taler på samme måde, som han gjorde lige før, da han stod og talte om noget, som vi i hvert fald ved er sandt. Så er der noget med øjnene. Stiger han meget, eller gør han det modsatte? Ja. Men han er jo en garvet løgner. Han er en ret garvet løgner, og en af de ting, som er rigtig god ved den menneskelige hjerne, det er, at vi opfatter alle de her ting ubevidst, uanset hvor trænet eller utrænet vi er. Okay. Så jeg vil også sige, at man skal gøre selv den tjeneste at lytte til mavefornemmelsen. Okay. Så hvis der lige pludselig er et eller andet, der siger, hov, hvad var det?
så er det i virkeligheden hvor den midterste del af vores hjerne, der siger, der er et eller andet, der er galt her. Godt. Jamen, du skal også lytte med, fordi du skal selvfølgelig skal også være med til at spotte den her løgn om muligt. Så nu skal vi i gang med at høre Steiners løgnhistorie, og vi vil selvfølgelig gerne have jer til at hjælpe os med at spotte den løgn, han går i gang med at fortælle lige om lidt. I skal høre to historier. En er som sagt sand, og en er falsk. Og vi ved jo altså ikke, hvilken der er hvad. Men I skal gøre os den tjeneste at sende os en sms med teksten AS mellemrum A, hvis I tror, den første historie er løgn, eller AS mellemrum B, hvis I tror, den anden historie, den er løgn. Skal vi sætte i gang? Jeg er spændt på, om Steiner, han kommer til at stå helt stift og bare stige på os nu, for ikke at afsløre noget som helst. Ja. Hvis jeg falder, så husker vi lige det. Jamen, vi skal love at gribe dig, uanset hvad der sker. Men, men lad os høre, hvad du vil fortælle. Jeg sad 10.000 meter op i flyvemaskinen og på vej mod Helsinki. På min venstre side, der sad en yderst barmfærdig kvinde. Hun er amerikaner, og hun var der, hvor man siger, hun har passeret pensionsalderen. I 1956, der var hun kæreste med en musiker. Hun droppede ham, for hun ville hellere forfølge sin karriere som eksotisk danser, end at bare hænge rundt omkring ham. Vi skulle lave et arrangement sammen, hende og jeg, i Nokias gamle produktionshaller i Helsinki. Og jeg kunne ikke lade være med, hver gang hun fortalte noget, at sidde og stige på den ring, den diamantring, hun havde på sin ene finger. Det var en stor emerald cut diamant. En stor diamant. Jeg vidste godt, hvem der havde givet hende ringen, og jeg vidste også godt, hvem det var, hun havde kæreste med. Det var Elvis. Jo, Elvis Presley. Og jeg sad hele vejen til Helsinki ved siden af hende, kvinden, der havde været kæreste med Elvis Presley. Og hun fortalte mig, hvad det var, der skete dengang, da hun var kæreste med ham. Og jeg ved ikke hvorfor, men på et tidspunkt spurgte jeg, kan jeg låne ringen? Bare et øjeblik, hold den i hånden et øjeblik. Elvis havde rørt ved den. Hun tog den af, og hun gav mig den i hånden, og lige det øjeblik, der havde noget nær en religiøs oplevelse. Og jeg er overbevist om, selv den dag i dag, at da jeg kiggede ind i ringen, så kunne jeg faktisk se Elvis' ansigt ind i ringen. Hold da op, en flyvetur, du har været for der. Ja, det må jeg nok sige. Godt. Jamen, det var en historie. Vi lader være med at vurdere det nu, ikke også? For vi er jo nødt til at se, hvad han desker op med næste, nu. Ja, præcis. Okay, fortæl os din anden historie. Ja. Da jeg var dreng, det var det dengang, hvor pizza og kinamad, det var eksotisk. Det var den tid, hvor vi boede i parcelhus, og det gjorde jeg også. Og en sommerdag, så ringede det på døren, og jeg kunne se igennem dørens højfarvede glasrude, at der stod en skikkelse, en stor skikkelse, derude, en rigtig stor skikkelse. Og vores unge pige, hende som passede mig og min bror, hun gik over og åbnede døren, og der så hun ude på trappestenen, der stod sorte skægstubber, lange hår på underarmene, røde lange negle, sort krøllet hår, der faldt ned over ansigtet og ramte læben, som var højrød. I hånden rakte skikkelsen et hvidt stykke papir frem foran hende. Og i den anden hånd, der hvilede en alt for stor kokkekniv. Vores unge pige, hun sagde ikke lyd, men et lille hæk forsvandt fra hendes hals. Og så førte hånden kniven med den skarpe æg op. Nu har vi passeret et minut. Skal I have slutningen? Hvor hurtig er den? Okay, det er det. Hånden førte kniven op med papiret, skar det over, og det faldt ned i to dele. Den ene del landede på gulvtæppet. Se, det er en skarp kniv. Skal de have slebet deres? Spurgte transvestitten, som også var skærsliber, med en noget grov stemme. Okay, så vi er altså op imod Elvis' kæreste i en flyver på vej til Finland, og så var der skærsliberen, der også var transvestit. Og så transvestit, måske... skærsliberen, det smager godt. Du har oplevet meget, hva'? Jeg vil sige, ligegyldigt hvad for en, der er løgn, så vil jeg også, altså... Du vil have Steiners liv. Han oplever lidt mere end dig. Jeg vil sige, ja, der er også en opvask derhjemme. Godt. Prøv at høre, hvad tror I var sandt, og hvad var løgn? Altså, hvilken af de to historier var løgnhistorien? Send os en sms med enten AS mellemrum A, hvis I tror, det var den første historie, altså Elvis' kæreste, der var løgn, eller AS mellemrum B, hvis det var transvestit-skærsliberen, som var opdigtet. Godt. I får lov at tænke lidt over det. Det gør Christian og jeg også. Det gør jeg også. Mens vi tænker. Og nu skal vi over her og se, om Steiners historie, den også er lidt for god til at være sand, kom med her. Så skal vi se, om vi kan spotte en røverhistorie. Steiner, mærker du varmen i kinderen? Du er omringet af eksperter her. Der er en masse kærlighed i rummet. Ja, der er nemlig. Det er der nemlig. Nå, du fortalte lige før to historier. En om, at du har mødt Elvis' kæreste, og en om, at du som barn mødte en transvestit skærsliber. Du fortalte dem meget indlevende. Vi skal måske lige for vores seers skyld sige, at det var
ganske kort, du fik lov at fortælle de her historier. Ja. Normalt vil rammen være 10 minutter per historie. Der får man lov at folke lidt mere ud. Ikke også, ja. Så det er selvfølgelig også på et lidt uvidenskabeligt grundlag, at vi nu beder vores gæster og jer seere om at bedømme, hvad der var sandt og falsk. Men skal vi starte hos vores gæst Thomas? Hvad tror du mest på? Jamen, jeg tror, der var en ting, jeg stussede over ved Elvis-historien, og det var, at du sagde, at hun havde en stor ring, og så gjorde det sådan her. Og selvom den sikkert havde været stor, så jeg tvivler på, at den havde været så stor. Så der var et eller andet, der afslørede noget med kropssprog. Så du tror, den er løgn? Det hælder jeg til, men så er den alligevel så usandsynlig, at den godt kan være sand på en eller anden måde. Og så står man jo... Jeg har lyst til at stille dig en hel masse spørgsmål, som vi sikkert ikke har tid til. Jeg tror, at Elvis-historien er forkert. Okay. Det er løgn. Hvad siger manden, som underviser i at spotte en løgn? Jamen, jeg er helt klart enig med Thomas. Det ville være fantastisk at stille en masse spørgsmål. Især til din egen involvering. Det er der, man tit kan se nogle ting. Ja. Men jeg lagde også mærke til det her med diamanten. Og især den her detalje med, at den var emerald cut, som var vigtig at få med. Og det får mig lidt til at tænke, hvorfor skulle det? Den detalje med. Men altså, vi er ikke helt der, hvor jeg vil lægge hovedet på blokken, sådan vil jeg sige det. Men du med Thomas om, at synes, at første historie var løgn. Ja. Okay. Hvad siger du, Christian? Jeg tænker, at den der Elvis, den er så vanvittig, at den må næsten være rigtig. Ja. Også fordi, altså, du havde detaljerne med meget røde negle og hår på hænderne og armene med ham der skærer sliberen, transvestitten. Ja, så jeg tror faktisk, det er den, der er løgn. Ja, men jeg tror også på, at du har mødt Elvis' kæreste, og jeg kan ikke sige hvorfor, men jeg gik med mavefornemmelsen, ikke? Det er intuitionen. Det er det, der er det vigtige. Ja, men den gik jeg med. Men nu skal I høre, hvad seerne de har sagt, fordi de tror faktisk... 52%, det er fuldstændig dødt løb det her, I har også været meget forvirret, men altså 52% af jer, der har stemt, mener, at første historie var løgn. Så de holder med mig, Christian. Og 48% af jer, der har stemt, mener, at det var anden historie, altså skærsliberen, der var løgn. Det er den, jeg sagde var løgn. Undskyld, det er den, du sagde var løgn. Ja. Jeg er den eneste, der tror på Elvis. Nej. Nu er jeg forvirret. 52% tror på Elvis. Hvad for en var løgn? Ja, det var løgn. Det var... Skal jeg slippe på historien? Elvis! Du har mødt Elvis' kæreste. Det har jeg. Sådan. Ja, det er rigtigt. Se, når jeg har ret. Tak for jer.